Virksomheden Katapultskud AS var i seriøse problemer. Virksomheden, der styrer og skyder med katapulter, havde problemer med kvaliteten af deres primære produkt, katapultskud. Kunderne var derfor utilfredse og salget faldende. Noget måtte gøres, så Katapult AS bad konsulenten Hr. Storm om hjælp. Jeg ved heldigvis, hvad der skal til, sagde Hr. Storm. DMAIC. DMAIC er en procesforbedringsmetode, forklarede Hr. Storm. D står for Define. Hvad er problemet? M står for Measure. Hvor stort er problemet? A står for Analyse. Hvad skaber problemet? I for Improve. Hvad kan løse problemet? Og C står for Control. Har vi løst problemet? Nu skal jeg vise jer det i praksis, sagde Hr. Storm. I Define-fasen skal vi først definere og beskrive problemet. Først gælder det om at gøre det fuldstændigt klart, hvad jeres kunder har af forventninger til jeres katapultskud. Vi laver derfor en kundeundersøgelse, sagde Hr. Storm. Kundeundersøgelsen viste, at Katapult AS' kunder ville have nøjagtige katapultskud. Men alt for ofte fik de skud, der var for korte og som ramte for langt til højre, og så skulle kunderne vente lang tid på, at katapulterne kom frem. Vi skal også definere og beskrive de forskellige processer for at levere skud, sagde Hr. Storm. Leverandører, indkøb, produktion, affyring. Alle var med til at beskrive den nuværende proces for produktion og affyring af skud. De fik nu et klart og fælles billede af hele processen. Nu hvor vi er enige om, hvad problemet er, så skal vi tænke i measure-fasen og begynde at måle, hvor stort problemet er, sagde Hr. Storm. Medarbejderne målte katapultskuddene. Hvor meget for skæve var de i forhold til kundernes ønsker? De kunne både være for lange og skæve. Resultaterne brugte de til at lave grafer, der tydeligt beskrev problemets omfang, og de sammenholdt problemerne med kundernes krav. Godt, sagde Hr. Storm. Nu har vi en fælles forståelse for, hvor stort problemet er, som vi kan snakke ud fra. Så kommer vi til analysefasen, hvor vi nu skal analysere data og processer for at finde frem til årsagerne på problemerne på baggrund af vores nye viden, sagde Hr. Storm. Og det skal alle, både medarbejdere og ledelse, hjælpe mig med. Elastikken til katapulten, vinklen på katapultarmen, projektilstørrelsen, afskydningsmåden, alle medarbejderne kom med forslag til, hvad der kunne være årsag til upræcise skud. Alle forslagene blev vurderet, analyseret og sat i system. Og da de havde regnet sig frem til, at 80% af problemet var løst ved at fikse bare et par af de største årsager, så var Hr. Storm tilfreds. Nu kender vi årsagerne, vi har prioriteret dem, og så er vi klar til at løse problemet. Hr. Storm og medarbejderne gik i gang med improve-fasen. At finde og efterprøve løsninger til at forbedre Katapult AS. Ved at sætte forskellige forsøg op, opnåede Katapult AS, at deres katapulter ramte plet hver gang. Kvaliteten af deres produkt blev altså hævet betragteligt. Resultaterne var intet mindre end fantastiske. Med de nye procesforbedringer var kunderne tilfredse, og salget steg hurtigt. Nu er vi ved det allersidste punkt i DMAIC, nemlig control-fasen. Vi skal eftervise, at vi har løst problemet, og vi skal standardisere vores forbedringer og løsninger, sagde Hr. Storm. Han og medarbejderne aftalte at måle på få, men kritiske steder i processen, så de var sikre på, at forbedringerne forblev vedvarende. Utroligt, sagde direktøren i Katapult AS. Tusind tak, Hr. Storm. Du har gjort Katapult til en meget bedre og meget mere produktiv virksomhed.